Hej med jer, og velkommen til dagens video. I dagens video, der skal vi simpelthen lige prøve at se, om vi kan åbne de der sjælebrøndes keys, og så faktisk få et hit igen. Eller ikke igen, for vi har ikke fået et hit. Men vi kan prøve at få et hit. Og det bliver lidt af en lille kedelig episode, hvis jeg selv skulle sige det. Der kommer ikke til at ske så meget, men det kommer lidt mere at være bare mig, der sådan snakker og laver lidt af tingene her. Og så skal vi snart i B+, så det skal I virkelig glæde til. Men jeg har ikke så meget andet at sige, lad os bare komme i gang med videoen. Ja, som du kan se der har jeg simpelthen lige fået... Åh, vent lige. Hvad? Åh, den er meget god selv, der lige lægger der. Men der er så også kun en farm i, det gider jeg ikke. Nå, hvad var jeg med at sige? Jeg var med at sige, at i det der klip, der får jeg lige tradet mit head om. Så hvad det hedder... Ja, så nu har vi så en masse stringer og sådan noget, som vi skal bruge til B+. Og B+, det tænker jeg, at vi får lavet i næste episode, fordi jeg skal have skaffet en masse jern. Så det tænker jeg lige er bedst, vi venter med. Men jeg skal dog lige have en til Battle Pass og have minet 175 stone. Så jeg tænker bare lige, at vi kan få en lille timelapse her. Yes, okay, så har vi lige fået klaret den Battle Pass quest. Lad os lige se her. Okay, vi skal lige have klaret en til her. Vi skal faktisk lige op og tage vores kits, kan jeg se. Så skal vi lige smide alt det her gøjl væk her. Hvis jeg lige kan kunne komme op ad toppen. Okay, ladder sådan hedder det. Væk med alt det her. Bum. Yes, så skal vi lige over og tage vores kits. Spille nogle paletter, dræbe nogle folk. Også blive slået lidt i selv. Og det burde sådan set være det. Så har vi i hvert fald lige fået klaret det, og så skal vi have åbnet nogle sjælebrøndes keys igen. Og denne gang, så skal vi håbe på, at vi får noget bedre, fordi det har altså simpelthen ikke været heldigt de sidste par gange. Men lad os lige se her. Vi har vist... jeg skal lige tjekke, hvornår kan jeg tage det her. Det kan jeg tage lige nu. Jamen, så gør jeg det. Så spiller vi en redstone key. Lad os se, hvad får vi her. Please lige en jackpot måske, eller bare en emerald. Okay, det gør vi faktisk. Jamen, det er lige 75.000 i lommen. Så prøver vi igen her. Så skal vi bare spille og håbe på en emerald eller en jackpot. Og det var en emerald igen. Jamen, okay. Det er da fedt. Yes, okay. Nu skal vi simpelthen lige oversætte lidt mere vigtigt her. Vi skal lige teste. Der er ingen vagter. Godt. Okay, nu skal vi lige have mine kits. Bum, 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 bum. Væk med det. Okay, yes. Og så skal vi bare skynde os over at spille det her på letter. Vi skal lige have respect her. Bum, sådan der. Okay, og så vi løber bare. Og så håber vi på, at der er ingen, der sidder og camper. Godt, så er vi i hvert fald lige sikret nu, og nu skal vi bare lige over og spille kistene. Og sådan set bare håbe på det bedste. Jeg håber lige den der, der er lige noget brød. Så håber vi bare lige på den der legend hjelm der, som altid. Den kom lige forbi igen. Hvad hulen? Der var også lige en jackpot. Det var heldigt, hvis jeg fik noget af det. Så lad os se, nogle bugs, nej det var nogle sko der. Ikke noget, okay. Så har vi et til forsøg, kom så. Giv mig nu noget godt, det kunne være rigtig dejligt. Jeg kan virkelig ikke få noget at gøre det her. Nå, lad os se, jeg er rimelig sikker på, at jeg snart var i... Så vi skal bare lige skynde os over og aflevere det her fishing crates her. Og så har vi så det set en rimelig god chat. Så er vi level 1 i fishing. Jeg tror faktisk det er level 2, hvis jeg husker rigtigt. Så burde det være nemmere at få string eller sådan et eller andet. Sådan der. Vi skal prøve vagthus en gang, det tror jeg dog ikke, jeg kan. Men så siger respect. Nej, det var ikke respect, det var fishing. Og der, level up. Hvad er vores størrelse nu? Der er 3,5% chance for ekstra string i treasure drop. Vi skal også lige op og spille nogle guldpoletter, det var det. Ja, så skal vi lige op og spille nogle guldpoletter. Det er fordi, at vi mangler nemlig kun et karma hos Babalao. For at vi kan få de der to sjælebrøns keys. Og når vi har fået dem, Så er det godt. Så kan vi spille nogle geese. Men det var lige to guldpuller, vi skulle have. Bum. Så skal vi bare lige... det er faktisk lidt ligegyldigt, hvad vi får.
Det er ikke fordi, jeg skal bruge pengene alligevel. Okay, jeg kunne have fået lidt penge, men... Nå, yes, det var da en quest. Så skal vi lige se her. Battle Pass. Oh, nå. Yes, okay, jern igen. Fint. Skal vi jo dræbe folk, og så skal vi jo til skade. Så nu skal vi bare ud og fighte. Så jeg tænker lige, at jeg skal ned med alt det her gear, poletter og sådan noget, jeg har på mig. Fordi ellers, så hvad det hedder... Ja, så tænker jeg, at det bliver lidt langsomt. Bum. Hvad snakker jeg om? Så vil det i hvert fald være lidt træls, hvis jeg dør. Det er det, jeg prøver at sige. Og jeg tænker bare, vi løber og tænker ikke på det. Godt. Ja, det ser meget sikkert ud. Så skal vi bare lige ind med vores haløjse her. Det vil nok tage lidt tid, for jeg har en masse blandede ting, jeg skal ind med her. Sådan der. Ind med det der. Der skal vi have de her polletter ind. Og nogle økser. Pickaxes. Og noget gear herovre. En chestplate. Helmet. Bukser. Hvor hulende svær han. Svær lige der. Så skal vi lige ind med det her. Bum. Jern skal herop. Brød skal herover. Og seed skal dernede. Yes. Nu skal vi simpelthen bare ud og fight lidt. Og så skal vi have dræbt nogen. Og så skal vi også lige have taget en masse skade. Så jeg tænker bare lige, at vi kan komme i gang med det nu. Der er en lige der. Kom, så fighter vi ham. Der ser ud til, at jeg taber, så det giver vi ikke. Okay, ham der ser også ud til at gå ud på mig. Jeg bliver bare brugt som tennisbold der. Okay. Nå. Jamen vi fik taget noget skade ved at gætte. Lad os se her. Battle pass. Hvordan? Der er no way. Jeg skal have 30 hjerte. Hvordan tog jeg så lidt skade? Det kan ikke passe. Nå, så skal vi se her. Er der ikke nogen, der har et jernsvær, der vil hugge lidt i mig? Kom så, ja. Nej, jeg vil ikke blive hugget med et diasvær, det er ikke godt. Okay, jeg prutter bare med. Kom nu. Ej, det var faktisk ellers tæt på. Okay, jeg tænker bare, vi laver strategien. Vi køber en stenpickaxe, og så går vi bare ud og hugger en masse. Ej, vi går ikke efter ham med diasvær. Det er ikke dit damage, jeg skal bruge. Jo, ham her. Nej. Har du et svær? Nej, det har du ikke. Jeg skal stadig dræbe dig. Nevermind. Det skulle jeg ikke så. Så lad os se. Dig kan jeg dræbe. Kom her. Kom så. Ham her er svær. Ja, kom så. Ej, så skal vi lige blive ved her. Indtil vi lige har fået det 30 hjertes damage. Ej, jeg vil ikke dig med de her svær. Åh, jeg fik ham. Haps, så har vi lige fået et sæt janke her. Så skal vi lige se her. Slash battle pace. Okay, vi har næsten taget al den damage, vi skal. Okay, vi kan lige gå op og dræbe ham her. Yes. Åh, sådan. Okay, nu skal vi lige heal det op ind, før vi går ind i fighten igen. Så det kan vi lige cut til, når jeg har healet. Jamen okay, vi skal simpelthen bare lige have dræbt nogen. Og så skal vi stadig tage lidt skade, så jeg tænker, okay, ja, jeg skal helst ikke lige dø her. Jeg tror, at det var faktisk, hvad ved det. Hvad er det ikke? Den siger jeg i max. Nå, jamen, skal vi lige dræbe ham her? Ej, det var nok. Yes, kom nu, skal vi lige have nogle kills her. Kan du lige gå væk, du skal ikke dræbe mig. Oj, lad os se. Vi skal have dræbt nogen, så tænker jeg bare, det vi løber herovre. Okay, der var ham, der dræber, det kunne han ikke. Så skal vi lige se her. Er der nogle lovfolk et eller andet sted? Nej, det ser ikke sådan ud. Jo, der kommer ham her. Han lægger der godt nok. Så er han væk. Så se, hvor mange kills mangler vi? Vi er halvvejs, så vi mangler 4 kills mere. Jeg tror ikke, jeg har dræbt ham der. Yes, godt. Et kill mere. Så skal vi bare lige have de sidste par kills her. Ham her. Nu dræber vi bare folk. Ej, lad os se. Battle pass. Et kill mere, tror jeg. Okay, der blev vi lige hugget. Vi har faktisk heller ikke så meget liv. Okay, lad os se. Er der lige et eller andet nemt person, vi lige kan vette op? Ham her. Okay, hvis jeg kigger rigtigt, så burde det. Yes, det burde være det. Okay, så tager vi lige vores dejlige coins her. Eller daglige coins. Og nu skal vi sådan set bare over og få... der er vagter. Det tager vi lige af det der. Sådan vi ikke lige kan blive dræbt. Fordi det gider vi ikke have ske igen. Så skal vi skynde os lige over her i trappen. Bum bum. Og så tager vi lige gearet af her igen. Godt. Okay, nu skal vi simpelthen lige over og spille nogle dejlige sjælebrunds case. Og så håber vi sådan set bare på, at der sker noget godt den her gang. Og ikke at der sker noget dårligt. Så ser jeg, bum. Yes. Så er der så her, respect. Der mangler vi meget XP nu. Bum. Hemmelig ceremoni, kom så, giv mig noget godt. Ha. Mærkelig tegn, su. Mærkelig tegn, sa. Mærkelig tegn, wow. Okay. Jeg ved ikke, ham her Babalao, han er lidt mærkelig, når han hidkalder alt det her gudmægtige talisman ting her. Så ja, jeg ved sgu ikke helt. Men han ligner en Steve, så det ved jeg ikke helt. Nå, men nu vi lige skal snakke om, hvad vi vil have her. Så går vi nok helt klart, den grå ser rimelig sej ud, og den her. Så ja, lad os bare begynde at spille en sjælebrøns key, og så håber vi lige på det her hit her. Vi kan lave lige taktikken med lige at gå rundt her om søen. Lige vi tager to gange. Og hvis det ikke virker, så er vi nødt til at doble op og gøre det 4 gange. Okay, yes, så er vi klar. Go!
Så håber vi lige på, at der kommer sådan en lille hit her. Kom så. Kom. Hvad er det her? Burrito, det kan du heller ikke forstå. Nå, så må vi begynde at løbe rundt om det fire gange. Og hvis det ikke virker, så ved jeg ikke hvad. Vi lige, det her det var første omgang. Og så var det her sådan cirka anden omgang. Bum bum, kom så. Tredje omgang. Og så var det her fjerde omgang. Så. Jeg kan ikke forstå, at der er 7,5% chance. Jeg har åbnet hvad? Hvad er det nu? Er det 6 eller... Det er 6 eller 8 af dem her, af de her keys her. Og jeg har ikke fået et held endnu. Men så prøver vi lige igen her. Sådan. Kom så. Kom nu. Der. Altså. Hvad er det her? Hvorfor er jeg så uheldig? Det. Gud mand, hvad er det her? Jeg prøver bare at få noget godt noget. Det kan jeg bare ikke. Nå, skal vi se. Er der noget her, vi skal hente loot? Vi skal... Ja. Det tænker jeg simpelthen, at B+, det bliver sådan cirka i næste episode. Fordi jeg ikke lige tager mig sammen til min masse. Og ja, vi har kun halvdelen af de jernbloks, jeg skal bruge. Så det vil nok lige tage lidt ekstra tid. Lad os lige se, er der stadig vagter i B? Det er der faktisk. Fordi jeg vil ikke lige dø med mine to diamanter, men hvis jeg dør med dem, så er det også lidt ligegyldigt. Men lad os se her. Der er vagter lige der. Så ved jeg ikke. Okay, når ham der han løber forbi, så prøver jeg bare at tage mit armor på, og så bare løbe. Bum. Bum bum, så løber jeg bare. Så hurtigt vi kan. Bum. Ej, de tror jeg har tænkt på mig. Ej. Ja, det var med hele to diamanter. Det var nok ærgerligt. Ligger der tænkt? Åh. Det kunne også være fedt, hvis der lå ting der. Skal vi se her. Ej. Der var ingen økse til mig. Nå, nu skal vi lige prøve at komme ind i min celle, hvis at den lidt stadig bliver campet. Hvem ved? Men ja, så skal vi lige over og tjekke noget derovre. Og så tror jeg, det er ved at være det her for videoen her. Lad os lige se. Det var sammen, der lige campet på talen. Og hvis du kan godt lide... Fint, så må vi lige løbe lidt ekstra. Se, om jeg må komme ned i min celle, eller om jeg må det. Nej, det tror jeg ikke. Nå. Jamen så prøver vi lige at løbe derover igen her. Så lad os se, om vi lige kan undgå at blive dræbt her en masse gange. Det kunne i hvert fald være fint. Bum, så løber vi det igen. Det ser ikke ud til, at vi bliver hakket i godt. Jamen, det er da fint. Der er stadig den her celle dog. Jamen, jeg har max antal celler, så jeg ved ikke helt, om det er en god idé. Hvad har vi i den her celle? Skal jeg lige tjekke, om jeg har noget, jeg bare vil kunne smide ud her. Der er noget weed, det kan vi godt tage. Der er nogle to hjelme her. Okay, der er masser af kul i det her, det kan vi godt lige bruge. Så vi tager lige ovnene med, og så tror jeg, det er sådan cirka det. Og så sletter vi den her celle, og så køber vi den anden. Lad os se her. Okay, der er lige en masse lapis, det kan man sælge. Så det beholder vi også lige. Yes, tror det vil være det. Bum bum. Ja, det må det være. Yes, så kan vi lige lave confirm. Nej, det er ikke sådan, der man står det confirm. Confirm. Så kan jeg jo ikke lukke den. Nå. Så må vi lige op og købe den her op. Bum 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 bum. Yes, og så er der jo lige hurtigt Sune her. Og se at Sune sim. Yes, okay. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave med den her celle endnu. Vi lægger bare lige en masse... okay. Der er ikke plads til tingene her. Nå. Yes, så må vi lige finde ud af, hvad vi skal det i videoen, hvor jeg rank up til B+, her som er det næste. Men jeg tænker, at det bliver vel et eller andet farm noget. Skal vi lige finde ud af, hvor kan vi have lapisen? Der er en kiste lige der. Tænker jeg bare, vi gør der. Sådan der. Der er noget mere lapis. Det skal vi også lige have. Yes, okay. Vi har blandt det her op til fire ovne. Ja, der. Og så... Der og der. Bum. Yes. Nu skal lige kul ind. Kul. Og kul. Yes. Så har vi lige noget mere jern, der skal ind herovre. Sådan der. Og nogle hjelme. Nogle buks. Nej, buks er det herovre. Sådan der. Og så lige nogle svær. Yes. Og så jeg tænker bare ovnen nu. Den kaster vi derovre. Og så skal vi lige ned og få det her weed ind her. Så kan vi også lige så godt lige tage det der farmen her. Men ellers så tænker jeg bare, at i næste episode... Der får vi lige ranket op til B+, og så får vi lige udforsket og lidt af hvert. Det skal nok blive rigtig, rigtig, rigtig fedt. Men ja, yes. Jamen, her var det noget af en kedelig episode. Men altså, så får vi lige åbnet lidt keys der igen. Og det var ikke godt, så... ja, vi fik åbnet nogle keys, og ja, det er sådan lidt... Det var lidt det, så fik vi lavet noget battle pass, og ja, fik en lille ny celle, der var lidt bedre placeret. Men ellers så skal jeg generelt bare gå klar til, at vi kommer i B+, her i næste episode. Så det bliver i hvert fald snart, at vi kommer i B+, og det skal I virkelig glæde til. Så den video skal I virkelig se frem til. Men ellers så har jeg ikke så meget andet end at sige, end lad os bare ses i min næste video. Hej hej.